Undgå mest at få forbyttet familiens tøj og ting med navnemærker. Hos IKAST Etiket er vi specialister i opmærkning, og vi har udvalgt markedets allerbedste navnemærker. Tøjklistermærker er vores mest populære navnemærke. De fungerer som et klistermærke, og du skal bare klistre dem fast i vaskeanvisningen på tøjet. Er du på udkig efter opmærkning til dine helt egne kreationer, er det også her, du finder det. Vi har made by labels på lager, men du kan også designe dine helt egne etiketter.